Du får øje på denne hjort. Du sigter på den, og du har den lige på kornet. Hvad vil der ske? Hvad laver du herude? Har du nogensinde haft drømme, imens du er vågen? Det ved jeg ikke. Så tror jeg, det bliver svært for dig at forstå, hvad jeg laver her. Jeg sidder lige på skrænten. Forstår du? Du har mange muligheder for dig. I min situation har jeg kun to. Jeg har selv fået reduceret det ned. Kan du ikke bare skabe mulighederne igen? Jeg løber hjemmefra. Men ikke kun for mit hjem. Også for livet. Har du fortrudt? Jeg ligger lige på vippen. Jeg kan blive, eller jeg kan springe. Hvad skal jeg vælge? Du er kun et barn. Du har ikke færdigbygget din identitet endnu. Hvad nu, hvis jeg ikke vil have den identitet? Hvad hvis alle mulige andre har lavet den for mig? Som en svans? Eller jeg ikke er stærk nok til at beskytte min egen familie? Hvem kalder dig det? Dem, som frygter mig. Frygter du mig? Nej. Du ser det som en drøm. Jeg ser det som en mareridt. Du ved, hvad i virkeligheden er. Derfor kan du ikke hjælpe mig. En hjort og en jæger. I virkeligheden var jægeren offret, da jeg kunne få ramt på hjorten.